Hej derude, her er det Sabrina og Theis. Vi står ude på Østervej nummer 20 i Gislinge, hvor at Lammefjordens Jagtforening hører til. Ude på Lammefjordens Jagtforening, der finder du en fantastisk skydebane, hvor du har både en jagtbane, men du har også en sportingbane, hvor du kan komme hver lørdag fra 12 til 16 til og med midten af april, hvor vi går over til tirsdag og torsdag i stedet for. Men det skal jeg nok lave en video om senere hen, når vi når nærmere os. Hvad, Theis, er du klar til at komme ud og skyde? Hvad? Må jeg ikke lige se dine skyder? Theis, han er bare mega hamrende klar. Jeg tror, vi skal ned på spidserne lige om lidt. Om bagved os, der kan I se vores klubhus. Man er altid velkommen til at komme ud. Er du ny jæger? Er du tidligere jæger? Har du haft jagttegn i over 100 år måske? Mon dog, at du har det. Uanset hvor mange år du har haft jagttegn i, så kan du altid komme ud til os. Der vil altid være en instruktør på, når det er, vi åbner banen. Og som regel også, så er der også altid nogle andre herude, som er instruktører. Så har du brug for en instruktør, så får vi dig til at blive koblet på med en. Der kommer rigtig, rigtig mange faste herude, men bund og grund, alle er glade herude, vil rigtig gerne hjælpe. Så kunne du tænke dig at prøve en ny jagtbane. Havlbane hedder det så nærmere. Så prøv at komme ud til os fra 12 til 16 hver lørdag til og med midten af april. Ja, Theis, han er fuldstændig amok med det der skydende. Han kan slet ikke tåle det. Men ses vi. Hej!